Gitte Karlshøj var en af de få danske favoritter til en sejr, og det var i 3.000 meter løb, den distance, som hun skal løbe ved Europamesterskaberne i Split. Vi kommer ind i løbet, da der mangler to omgange. Og her er de sprunget, der resterer godt to omgange. 2 kilometer i damernes 3.000 meter blev passeret i 6 minutter og 5 sekunder. Og det er lidt for langsomt til det, man havde sat sig på, Allan. Ja, det er i høj grad for langsomt, men det ser ud som om Gitte ikke så tæt på EM ønsker et virkelig hårdt løb. Vi kan til gengæld se, at den bagerste pigefælde, det er Ejner Slejs fra Aarhus 1900, som er nået op til fælde. Det er også et tegn på, at der ikke bliver løbet alt for stærkt, fordi hun har en personlig rekord på 9 minutter og 13. Men Gitte rykker nu, og hun ser ud til at have fuld kontrol over løbet. Og den, der ikke kan følge med, er altså kenyaneren Esther Kiplagat. Og så på nummer 3, finnen Kasti Valasti. Østtyskeren Sabine Leist. Og så på femtepladsen altså Ejner Slej her fra Aarhus. Ja, det er et dræbende ryg, Gitte har sat ind her. Cirka 2 omgange før mål, og det skal blive spændende, om hun kan holde det hjemme. Og så kan man jo godt undre sig lidt over, Allan, at Gitte Karlshøj, der tidligere har gjort sig på længere distancer, hun er blevet så god på 3 km i år. Hun har også sat personlig rekord og dansk rekord på 1500 meter, den halve distance, som hun jo også har kvalificeret sig til på EM. Kan vi give en forklaring på det? Ja, det hedder sig jo, at hun har været vegetar nogle år, derfor har været, måske derfor har været plaget af meget sygdomme og skader. Nu er hun begyndt at spise kød igen, og det ser åbenbart ud til at have hjulpet hendes form kunne væsentligt. Hun har ikke været særlig meget skadet eller været særlig syg i år, og hun har løbet nogle fremragende konkurrencer. Blandt andet et dansk rekord på 1500 meter med 4.09.61. Her i feltet kan vi se Ejner Slej op på en tredjeplads nu, og det er virkelig overraskende. Hun er også en fremragende kæmper. Hun har været skadet og syg et par år, men er åbenbart virkelig på vej frem igen. Hun blev for nylig nummer 3 ved de skotske mesterskaber på 1500 meter. Og Slider lever virkelig godt. Hun er øvrigt også med i organisationen her til dette Aarhus Games, og har altså arbejdet hårdt for det her, men flot er Ejner Slej. Rører Gitte Karlshøj, som vi kan se ude til, som er langt foran, faktisk helt ude af billedet. Vi har hende her på vej op mod opløbet de sidste 100 meter. Det kan de ikke. En klar sejr til Gitte Karlshøj. Lige omkring 9 minutter. 8.56.57. Og her kom den. 8.58.64. Og så hård kamp om andenpladsen, men det bliver finden Valasti foran Ejner Slej på tredjepladsen. Her vinderen Gitte Karlshøj, og vindertid altså 8.58.64.